Kunne du godt tænke dig at lære, hvordan man broderer kontursting? Både højre og venstre arm og i rundinger, og også lidt om, hvordan man hæfter enden med dem, så du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Vi starter med at lave kontursting, der går venstre om. Når man laver kontursting, så arbejder man nedefra og op efter. Dem, der går venstre om, der starter vi med at stikke op lige en lille bitte smule til venstre for vores linje. Trækker igennem. Så vælger man selv sin stinglængde. Stinglængden den går så en stinglængde opad, så stikker man ned i stregen, og så stikker man en halv stinglængde ned, og så stikker man op lige til venstre for stregen. Sådan der. Så går man fra det her punkt, går man en halv stinglængde op. Det vil så sige, at herfra hvor vores tråd er nu, der er en halv og en halv, som bliver til en hel stinglængde. Og så stikker vi op, så jeg kommer op lige til venstre for det punkt, hvor det første sting det ender. Og så fortsætter man ellers bare derudad. Når man laver konturstingene venstre om, så bliver de lidt mere åbne. Men det betyder også, at hvis man skal brodere i cirkler eller sådan, så bliver de lidt mere takkede og ujævne, ligesom teksten i starten af videoen. Man kan vælge at lægge sine sting endnu mere skråt, altså stikke lidt længere ud fra kanten, så bliver de endnu mere sådan åbne og skrå at se på. Og fylder lidt mere også udad til, væk fra kanten. Eller væk fra linjen. Når vi broderer konturstingene højre, så stikker vi selvfølgelig bare op lige der i højre side til venstre for vores streg. Trækker igennem. Og så går man en stinglængde op og en stinglængde tilbage og ud til højre for stregen. En halv stinglængde op og ud til højre for der hvor det forrige sting sluttede. Og så bliver man bare ved derudad. Nu har jeg taget nogle lidt lange sting, men man kan også tage nogle lidt kortere sting. Så får man sådan en lidt mere tæt streg, der ser lidt mere ud som et lille reb, der ligger oven på stoffet. Og som man kan se her, så når de ligger højere om, så ligger stenene ligesom på en eller anden måde sådan lidt tættere ind i hinanden. Det er ikke kun stinglængden, der gør det. Det driller lidt det her uldgarn, synes jeg godt nok lige. Det kan være en fordel at lægge garnet over under venstre tommeltot, så man lige har lidt styr på det, men derfor kan det stadig godt slå det knuder og drille en gang imellem, når man trækker det igennem. Og så slutter man ved at stikke ned i linjen der. Så. Her kan man tydeligt se, at der er ret stor forskel på stinget, selvom det faktisk er det samme sting. Når du skal brodere cirkler med kontursting, så kan jeg anbefale at brodere stingene højre om. Så der gør vi det, at vi stikker op lige lidt inde i vores cirkel til højre for stregen. Og så arbejder vi med uret rundt. Og så tager jeg nogle sting, der ikke er alt for lange til sådan en cirkel. Jo mindre cirklen er, jo kortere skal stingene være.
Ellers så bliver det noget underligt, sådan kantet noget, som ligner sådan en digital urs skrifttype. Så. I starten af videoen, der er filmet noget tekst, hvor jeg har broderet venstre om, og der kan man tydeligt se, at stenene, eller at broderiet er sådan lidt kantet og skørt og skævt. Og det vil jeg gerne have til det udtryk. Men hvis man gerne vil have et lidt pænere og sådan jævnt og lækkert broderet cirkelværk, så gå højere om med dine sten. Nu er der 2 sten tilbage. Og dem tager jeg sådan, at det næstsidste sting, det stikker jeg ned i linjen, lige ud fra der, hvor det allerførste sting det starter. Der. Og det sidste sting, det stikker jeg ned, så det er midt på det første sting og i linjen. Så får man en rigtig fin og jævn afslutning på sin cirkel. Hvis man gerne vil brodere kontursting uden at hæfte enden, så plejer jeg at gøre det, at jeg stikker ned lige en lille bid her fra mit startpunkt, og lader en ende på et par centimeter stå der, og så kan jeg lige holde styr på den, så den ikke stikker af fra mig. Så stikker jeg op ved mit startsted, og så broderer jeg bare derudad. Når jeg er færdig med at brodere, eller min tråd er løbet tør, så stikker jeg bare om på bagsiden. Og så hæfter jeg enden ved at stikke ind under, og gerne ind under eller over igennem. Ja, en 4-5 sting eller sådan noget. Og så klipper jeg af. Bum. Og så tager jeg den ende, jeg havde hængende på bagsiden, eller på forsiden hedder det, undskyld. Og tager den om på bagsiden, tråder nålen. Og så gør jeg det samme med den ind igennem stenene omme på bagsiden her. Sådan der. Og gør det med det samme, når du alligevel hæfter enden på en tråd, der er løbet tør, så man ikke lige pludselig har en hel masse ender, der hænger. Det er rigtig irriterende. Sidder og slås med dem. Så, helt knudefrit. Det var, hvad der var at sige om kontursting for denne gang. Så nu er det bare med at teste dem derhjemme og se, hvad de kan, alt efter om man lægger dem højre om og venstre om, og stinglængde og stinghældning og det hele. Jeg håber, du har en rigtig god oplevelse med det. Hvis du ikke har fået lært, hvordan man tråder nål endnu, så kan det varmt anbefales lige at kigge på min lille video, der har med det at gøre. Og ellers så kan man lure med på min Instagram for at se, hvad jeg laver af sjov og ballade. Og snart så stikker jeg af til Broderibe, en festival i Ribe, hvor det kun er broderi det hele, og man kan få undervisning, og man kan købe alle mulige spændende ting og sager. Så tjek det ud og kom forbi, hvis du er på de kanter. Indtil da, rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.